Min rejse starter vel i mit barndomshjem. Vokser op med to forældre, der laver musik, udgiver plader, og er på mange måder bare omringet af musik, og går til klaver på tvang fra min mor, som spørger mig, hun spurgte mig faktisk, du skal vælge et instrument, du skal gå til et eller andet. Og jeg var bare sådan, fedt mand, jeg vil gå til trompet. Hvor hun bare sådan lidt visner i sit blik, og sådan, nej, du skal vælge et andet instrument. Hvilket jeg stadig er sur på hende over, for jeg tror, jeg kunne blive rigtig god trompetist. Men det er der med klaver, som jeg så går over til, og så begynder jeg at gå til bas og sammenspil og spiller i nogle bands. Og efterhånden, som jeg bliver teenager, så hører jeg pludselig Wu-Tang. Og så er det ligesom det, som fylder hele mit værelse. Og det, der gør, som jeg får helt vildt meget lyst til også at lave sådan noget musik. Og starter så på en efterskole, en sjovt nok en idrætsefterskole, som har et musiklokale, hvor jeg nærmest sidder every day og bare klonker løs på en gammel version af Cubase. Og så lærer jeg at lave beats, og så er det bare hiphop, og begynder at linke op med nogle venner som rapper, og vi skal bare derudad. Og laver så noget musik sammen med den danske rapper PDB. Og vi laver stadig musik den dag i dag. Men ja, det var ligesom ham, mig og ham, eller ham jeg startede med at producere for. Og har så også produceret for en kæmpe række af andre undergrundsrapper i Danmark. Men tror på et tidspunkt, at jeg kører sådan lidt død i det, fordi jeg lægger mærke til, at der er rigtig meget af det musik, jeg laver, som ikke kommer ud. Hvor det går måske lidt mere op i festen, og der jeg hænger ud i studiet. Og så jeg begynder at prøve kræfter af med nogle andre ting, og min søster, som jo også er opvokset på samme måde som mig, laver også musik, og vi beslutter os for at lave noget musik sammen. Og det bliver så til en plade, som er sådan lidt mere sing-a-song-agtig, pop-agtig, elektronika. Så det er vildt fedt for mig at begynde at prøve kræfter af med det. Og som er en helt anden tilgang til musik. Og så kan jeg ikke helt huske, hvordan det sker. Jeg tror, det er en aften i studiet, hvor jeg så er sammen med min gode ven Magnus. Og en anden god ven, Benjamin, som begynder at lave noget musik sammen, som virkelig bare er sindssygt fedt. Og de laver så en gruppe, der hedder Benal, og spørger, om jeg vil være med i den. Og det vil jeg selvfølgelig gerne, fordi det var musik eller hiphop, som jeg ikke havde hørt det før. Og det synes jeg var virkelig fedt at kunne få lov at være en del af det. Så dem laver så musik med i en årrække, men tænker så, at jeg har svært ved, hvor jeg skal være henne i forhold til dem, fordi Albert er jo i mine øjne en af de dygtigste producer herhjemme, og Benjamin er også den dygtigste rapper herhjemme. Så de har ligesom deres ting, så jeg byder lidt ind med nogle omkvæde og hjælper lidt til med noget arrangement og sådan noget. Men jeg kan mærke, at jeg kører med på et frihjul på en eller anden måde. Og det havde jeg ikke lyst til. Jeg havde lyst til, at de skulle være dem, og jeg skulle lave noget andet. Så jeg melder mig ud og går så i gang med at øve mig i at lave instrumental musik, som jeg egentlig ikke rigtig havde prøvet kræfter med før. Og det øver jeg mig i 2 år. Fordi det finder ud af, at det er faktisk helt vildt svært, at man ikke har det der vers og omkvæd og bro og vers og sådan til at læne sig opad og producere opad. Så det der med, at du skal til at det er musikken, der ligesom skal snakke for sig selv, det tager faktisk rigtig lang tid for mig at lære. Men på et tidspunkt, så synes jeg, at jeg begynder at
og have den. Og så udgav jeg så min første solo-EP på Back to Future Sounds her i april. Under det nye dæknavn Aloof. Og derfra starter så min sådan solo-ting, kan man sige. Så det er nogenlunde der, jeg er nu. Lad os bare sige fra... Altså det, jeg startede som sagt med noget klaverundervisning, og der var det meget klassisk. Og så går vi over i noget mere sammenspil der med musikskolen, og der er det jo måske noget mere rock og lære evergreen. Men som jeg begynder at blive teenager, og ligesom danne min egen interesse eller forestilling omkring, hvad jeg godt kan lide af musik, så er det virkelig meget East Coast, New Yorker, rap, beats, hele den der golden era, Wu-Tang, Gangstar. Jeg var kæmpe DJ Premier fan, altså samlet på alt, hvad DJ Premier han producerede. Jeg købte den der en Jermaine Dupri-plade på et tidspunkt, fordi der var et DJ Premier beat på, selvom det ikke var så godt. Men samtidig havde jeg jo også en kæmpe kærlighed til en fyr som Mr. Oizo, der var ude med Flatbeat tilbage i 99, og Chemical Brothers og Prodigy og hvad der ellers var stort dengang, ikke? Så det tror jeg helt klart, at det er sådan nogle ting, der har haft en indflydelse på den måde og den lyd, jeg har, tror jeg. Den måde, jeg laver musik på. Hvor er elektronisk musik på vej hen? Det er virkelig et bredt spørgsmål. Elektronisk musik, hvad er det? Altså, der er jo mange genrer inden for elektronisk musik. Så hvor er vi henne? Hvor skal vi hen? Og det er jo svært at gisne om. I forhold til mig selv, så ved jeg, at jeg skifter hele tiden. Altså, så laver jeg noget, og så bliver jeg træt af det, så får jeg lyst til at lave noget andet. Og så bliver jeg træt af det, så får jeg lyst til at lave noget andet. Men alt det der med, hvordan bliver... Altså, du spørger om, hvordan bliver lyden, og hvordan udvikler lyden sig? Det kan jeg sgu ikke svare på. Men jeg tror, at folk, som laver musik, mere og mere begynder at melde sig ud af sådan noget skabelon musik. Det skal være sådan her, fordi sådan gør de store, der skal være et build-up, og så skal der komme et bass drop og sådan nogle ting. Det tror jeg, folk er op med mere og mere, og det håber jeg i hvert fald. Og det synes jeg, hvis man ser tilbage på, hvor skabelonagtig musik egentlig har været, både, altså mest populær musik, det synes jeg virkelig, at man har gjort meget op med de sidste 10-20 år. Så det regner jeg da med, at vi fortsætter. Og det tror jeg, der også har noget at gøre med, at de etablerede pladeselskaber måske er blevet svækket mere og mere med årene. Og vi ser mange flere små selskaber vokse op, og folk udgiver selv deres musik, laver selv deres pladeselskaber. Så jeg tror, folk er mere sådan fandenivoldske omkring den måde, de laver musik på. Også i forhold til sådan noget med radio, der ser vi jo også efterhånden meget, meget dalende lyttertal. I hvert fald de etablerede radiostationer, ikke? Hvor det måske er mere de små, der vokser op med noget mere spændende musik, fordi folk måske er trætte af det, ja, jeg kalder det det mere skemaagtige musik, som skal have en intro på 10 sekunder, og så der må kun gå 30 sekunder, før der kommer et omkvæde, og så videre og så videre. Jeg tror også, nogle regler bliver man bedre med at tage op til efterretning og bryde ned. Håber jeg.